går hele tiden og sætter højden af med sådan en nivelleringsapparat, hvor vi tager højden, så vi ved, at vi får det rigtige dæklag på betonen. Og så jutter vi betonen i en jævn strøm, og bagefter giver den noget curing, for det her der langsommere op, så vi ikke får nogen støbeskæl. Jamen, det er hårdt. Ej, det er rigtig godt. Det ser sådan godt vejr. Så kan man skam ikke klage over noget. Hvad skal du særligt passe på? At man ikke ryger ned i nogle af de huller her. Man skal lige have sit fodfæste i orden der. For at finde højden på det færdige betongulv. Og der siger den cirka 30-25 skal den op. Kan jeg da passe den? Det er perfekt. Er den tom?